For at installere printeren på en PC, jeg bruger her Google Chrome. Gå der på printer.brock.dk. Siden der kommer frem her, klikker du på download, og den lille app, der bliver hentet ned, klikker du på her. Windows sikkerhed vil nok poppe op her. Du klikker bare på mere info og siger run anyways. Boksen, der kommer op her, der skriver du bare dit brugernavn og siger OK, og printer vil du begynde at installere. Efter 10-20 sekunder vil der komme en boks op, der fortæller, at printeren nu er installeret. For at tjekke det, kan du gå ned i start hernede. Her skriver du nu printer, og vælger printer og scanner. Her vil du nu have en printer, der hedder Niels Brock. Hvis jeg så vil printe et dokument ud, lad os sige, at jeg har et dokument her, så trykker jeg bare på Command P, eller udskriv, og vælger printeren Niels Brock, og siger udskriv her. Printeret vil nu blive sendt til printeren. Find nu en af printerne her på Niels Brock, tag dit studiekort med og scan det her på siden. Hvis det er første gang, så beder den dig om, at du logger ind. Her skriver du dit brugernavn, og så din kode her nedenunder. Når du har gjort det her første gang, næste gang du scanner dit studiekort, vil den bare logge dig ind automatisk. Du kan altid logge ind manuelt, hvis du har glemt dit studiekort, ved at skrive din brugernavn og din kode. Når du er logget ind, vil du have en menu her. Klik på Follow You Printing. Herinde vil du se oversigten over de forskellige dokumenter, du har sendt til printet. Vælger den her og siger print. Printet vil nu blive printet ud på printeren. I toppen kan du se din nuværende balance.